I'm on to your skin and bear. Battle in the night, we are not to the bear. Him and scream, him and roar, above the dash where we must soar. No eyes can see them until they know death. Tid til at lege lidt med den her InMotion V5F, så nu er det tid til at fortælle lidt om min oplevelse med den. InMotion V5F er et 14-tommer hjul med en 500 watt motor, hvilket gør den sammenlignelig med Ninebot S2. Batteriet er, så vidt jeg husker, 288 watt-timer, men det kører med 72 volt. En af de her killer features ved det her hjul, det er knappen, der sidder her under håndtaget, som gør, at når man løfter den, så slår motoren fra, så den ikke bare spinner rundt. Det er helt fantastisk. Det er utrolig praktisk, når man skal ind i en butik, op over nogle trapper, ind i et tog osv. V5F kommer som standard med det her håndtag, som virker rigtig godt. Det er super godt designet, passer godt sammen med resten af maskinen. Desuden så kommer den med den her lille skærm, en modguard, og begge dele har jeg fået bekræftet er standard i pakken. Ankelpuderne her er nogen, som følger med og som er klistret fast. Som I bemærkede, da jeg trykkede på knappen, så er det ikke tale om en rigtig trykknap. Det er tale om en kapacitiv knap, som godt kan være lidt svær at styre. Så det så jeg også, da jeg prøvede at tænde lyset. Et enkelt tryk er nok til at tænde og slukke. Og der mangler lidt haptisk feedback på den. Man vil gerne kunne mærke, at man trykker på noget. Pedalerne er udstyret med grip tape, som man kender fra skateboards. Man står rigtig godt fast på dem. Det er virkelig lækkert. Tidligere har InMotion brugt magneter til at holde pedalen fast. Det har de ændret på nu. Jeg ved ikke, hvad der er godt eller skidt. Jeg har ikke prøvet magneterne, men det her det virker umiddelbart ganske solidt og ganske fornuftigt. De ryger ikke ned af sig selv. Og de er stadig nemme at få fat i. Man kan godt tage dem ned med foden. V5F er utrolig agil. Den er utrolig manøvredygtig ved lav hastighed, men det betyder også, at den ved høj hastighed godt kan virke en anelse usikker. Den er begrænset til 25 km i timen,